Mit navn er Jonathan. Jeg er fysioterapeut hernede i Snowfun Klinik. Og i dag vil jeg vise nogle forskellige øvelser til at give de bedst mulige forudsætninger for at have en mega fed skiferie og forhåbentlig skadesfri. Første øvelse, der skal vi igennem sådan en her squat. Og squat kan se ud i alverdens varianter. Men hvis vi starter med den, til afhængig af hvad for et niveau vi ligesom er på, så starter vi på sådan en her stol og får endda med en lille pude på. Så det vil sige, så stiller man sig sådan i en cirka en skulderbredde og kommer godt ned her, man må godt komme helt ned og sidde og op igen. Og op igen. Det gør man 10 gange. Vi kan selvfølgelig gøre det en lille tand sværere ved at fjerne puden. Men stadig ned og sidde, kommer man lidt længere ned, og altså for at ramme specielt de her forlov. Vi kan selvfølgelig gøre det en tand sværere ved at fjerne stolen helt, og så komme endnu dybere ned. Og endnu sværere til dem, der er på det niveau, så kan man lave den helt ned, hvor man kommer ned, og så kommer op og hopper. Og ned og op og hopper. Øvelse nummer 2, der skal vi igennem det her et bækkenløft. Og det foregår således, at man ligger sig ned på en måtte, eller på gulvet, eller i sengen derhjemme, gerne med lidt hårdt underlag. Så ligger man sig ned således her, armene ned langs siden, og så skubber man altså lige op her. Man kan eventuelt, hvis det er det ene ben, lad os sige, det er det venstre ben, der jeg måske har lidt problemer med, men så kan jeg med fordel strække det højre lidt mere, fordi så vil der være mere belastning på det venstre her. Så kom godt op her og ned igen. Det kunne også være med det modsatte. Godt op og godt ned igen. Godt. Øvelse nummer 3 skal vi have fat i sådan her sideplanke. Så der ser vi gerne, at man igen ligger ned på noget hårdt underlag. Så kommer man op her på albuen, og så bliver man liggende her med siden til. For så at gøre den sværere og få mere belastning på, jamen så sparker man lige op til siden med foden, med tæerne pegende lige ud og ned igen. For nu at gøre den lidt nemmere, så kan man også læne sig ned på knæet, men stadig med albuen i, så man kan mærke, hvordan det strækker herinde på indersiden, og sørge for at skubbe hoften op. Øvelse nummer 4, der skal vi have fat i sådan her lunges. Og lunges, de kommer til at se ud som følge, at du træder lige frem og kommer helt ned her. Vær rigtig opmærksom på, at vi ser rigtig mange, hvor knæet bliver rigtig ustabilt og kommer til ligesom at sveje fra side til side. Og det kan både være det her knæ og det bagerste knæ. Så eventuelt, for at gøre den lidt nemmere og mere stabil for mange, så simpelthen tage et skridt bagud med fokus på knæene, både det forreste og det bagerste, peger lige ud hele tiden. Og så kan det jo passende se ud som følger, at man skiftevis træder tilbage med det ene og det andet. Du gør yderligere øvelsen sværere eller nemmere, alt efter hvor langt tilbage du træder, eller hvor mindre langt tilbage du træder. Godt. Øvelse nummer 5. Der kommer man ned og står i det her knæ 4 stående. Igen tager eventuelt fat i noget lidt blødt, så man har noget at stå på her. Kommer ned i knæ 4 stående, så skal vi altså have modsatte arm og modsatte ben lige frem. Så du starter med venstre ben og højre arm og strækker det lige op til vandret og kommer tilbage igen. Så tager du den modsatte, lige op og ned igen. Hernede i Snowfun i forbindelse med specielt skistøvler, men også løb, ser vi rigtig mange, der kommer herind med nogle problemer med skinnebensbetændelse. Det er ikke dermed sagt, at øvelser er vejen ud af det fuldkommen, men øvelser kan være gavnlige også op til en skiferie, hvor skistøvlerne måske irriterer lidt ekstra meget foran på skinnebenene. Jamen der har vi en øvelse, der hedder tibialis raises. Der vil vi meget gerne have sådan en her, hvor du kommer tilbage på hælen. Det vil sige, at du skal op med tæerne og ned igen. Så du skal have tæerne til at pege så meget op som muligt. Det kan godt være lidt svært med balancen her. Så lige op med tæerne og lige ned igen. Godt. Alle de her øvelser, det er aldrig for sent at gå i gang. Så gå i gang, måske kort op til skiferien, men jo tidligere du går i gang, jo bedre forudsætninger har du simpelthen for en federe skiferie. De her øvelser vil være mest fordelagtige at køre. Er der mange, der siger 8, 10, 12 gentagelser af 3 sæt, måske et par gange om ugen. I virkeligheden så vil vi hellere have, at du egentlig mærker efter, hvornår bliver du udmattet. Hvis du har brug for mere vejledning, flere tips og tricks til flere øvelser eller specifikke øvelser til lige netop dig, så henvend dig hernede i Snowfun eller i Snowfun Klinik, og vi skal nok hjælpe dig, mig eller mine kollegaer.